Velkommen til Tech Change Talks, hvor vi i dag skal snakke om ransomware og om hvorvidt virksomheder, der bliver angrebet, skal betale løsesummen eller ej. Mit navn er Peter Lemik, og med mig i studiet har jeg min kollega Ebbe Petersen. Ebbe har tidligere arbejdet i Forsvarets efterretningstjeneste og er sikkerhedsekspert. Og så har jeg Michael Søberg, som er uddannet i gidselforhandlinger hos Scotland Yard, og som nu er chef for forhandlerteamet hos Delta Crisis Management. I afsnittet kommer vi ind på, hvad man gør, når man bliver angrebet, hvad man skal gøre, når man bliver angrebet. Vi kommer lidt ind på de forskellige forhandlingsforløb, og til sidst svarer vi på spørgsmålet om, hvorvidt man skal betale løsesummen eller ej. Og jeg kan med det samme afsløre, at Ebbe og Michael faktisk ikke er helt enige. Hej, og tak fordi I vil være med i dag. Tak. Velbekomme. Til vores lille Tech Change Talk om ransomware. Michael, jeg kunne godt tænke mig at starte med et spørgsmål til dig. Hvad var dit første møde med ransomware? Jeg tror, det er en 6-7 år siden. Jeg havde en samarbejdspartner, som stadigvæk laver rigtig meget af sådan noget hjælp. Det, der hedder Incident Response. Og jeg fandt ud af til min store skræk, at de her meget, meget dygtige IT-sikkerhedsmennesker selv var gået i gang med at skrive med gerningsmændene. Og de var røget ind i den problematik, som hedder en double whammy. Altså at man egentlig havde betalt en i øvrigt mindre løsesum, men der så var en dobbelt kryptering, og gerningsmændene så var sådan, hold da op, så må jeg finde nogle flere penge frem. Og jeg kunne simpelthen ikke forstå, fordi jeg har jo baggrund som gidselforhandler, jeg kunne simpelthen ikke forstå, at de ikke havde taget fat i mig, og opdagede egentlig, men der er et eller andet her omkring håndtering af afpresningssituationer, hvor at, som jo egentlig er en virkelig mærkelig nicheprofession, som jeg har, men hvor det er super relevant at få gjort tingene på en ordentlig måde. Og så blev jeg kastet ind i den sag, og ja, så er det egentlig bare kørt nok i sådan stigende grad og stigende sagsmængde siden. Fantastisk. Det kan være en dyr fornøjelse, og det kommer vi også ind på lidt senere. Ebbe, du sidder jo i Venso, det er rigtigt, ja, og er kæmpe sikkerhedsnørd. Men hvornår vidste du, at du skulle arbejde med cybersikkerhed? Altså dengang jeg var yngre, hedder det vel, der var noget, der hed internet, som jeg synes var interessant. Og på et eller andet tidspunkt, så sad jeg i politiets koncern IT, og det havde ikke noget med sikkerhed at gøre som så. Men det fik det, fordi man så lige pludselig, hvad nogle af de her politifolk, de arbejdede med, når de trawlede børnepornografi. Og det er ret klamt. Så det synes jeg ikke, vi skal tale så meget mere om her. Men der var ligesom, der er altså nogen, der skal sætte de her banditter bag lås og slå. Så røg jeg over i efterretningstjenesten, og så fik jeg lov til at sætte folk i lås og slå, som gjorde noget, der var lidt værre end... Ja, så kan man diskutere. Men i hvert fald nogen, der lavede nogle major incident rundt omkring, som vi så fik øje på. Og lige siden, der har det været... Ja, hvad kan man sige? Man mærker, at man gør en forskel, hvis man hver gang man kan fejre, at man har fået nogle slemme drenge, kvinder, whatever, buret ind. Det lyder som om, der er rigtig mange... Der er mange gode historier, man ikke kan tale om, men vi ser det jo også i det moderne samfund i dag. Altså nu snakker man om hybridkrig, og det er jo de samme principper, og det er jo deepfake og whatever, som man bliver ramt af i større grad. Og der er ransomware jo så bare en af de... Det er en af de nemme måder at tjene penge på. En af de metoder, der bliver brugt, og der er undersøgelser, der viser, at op mod 66% af virksomheder globalt set er blevet ramt på den ene eller på den anden måde. Lidt over halvdelen af danske virksomheder siger, at de er blevet ramt på den ene eller på den anden måde. Så det er jo noget, der fylder rigtig meget. Det må man sige. Når man sidder der de første kritiske timer, og supporten der er en eller anden alarm, der
der ringer der klokken 5 om morgenen, og de kigger ind, og alt data er låst, og det hele bare er helt skidt. Hvad sker der så der? Hvad gør man? Altså, hvad er første skridt, Michael? Det kommer jo lidt an på, hvordan man har forberedt sig. Ransomware har i mange år været en form for krise, som for mange direktioner og for mange bestyrelser har været en IT-krise. Problemet er, når man er ramt rigtig hårdt, så er det en det hele krise, plejer jeg at sige. Fordi den har indflydelse på alt. På det finansielle, på det juridiske, på det operationelle. Altså kan vi overhovedet arbejde, og på det omdømmemæssige. Så den skal håndteres som en krisesituation. Altså det der i virkeligheden er niveauet over selv en alvorlig IT-hændelse. Har man forberedt sig godt, jamen så har man en god leverandør, man kan tage fat i, og man har aftaler med nogen, man kan, som er gode til at hjælpe med at håndtere de her ting. Og forhåbentlig så har man også øvet det på en kriseøvelse, både sådan rent i en ren IT-sikkerhedskriseøvelse og tests og alle de her ting. Forhåbentlig så har ledelsen eller direktionen også øvet deres kompetencer i krisehåndtering. Men det er klart, når det går galt, og det gør det tit, når man har drukket de første par snaps til påskefrokosten, eller sådan plejer mine påsker tit at være. Men når det går rigtig galt, så er der noget, som jeg godt lide at kalde det kaosfasen. Ja. Fordi det ligner aldrig det samme. Aldrig nogensinde. Og der er en periode på nogle timer, hvor man er nødt til at leve med som virksomhed, med at jeg ved ikke ret meget lige nu, og jeg ved ikke, hvor slemt det her kommer til at blive. Og man kan sige, folk er ved at være så meget vidne om det, at det kan ske, fordi statistikken taler for sig selv, som man kan sige. Og problemet er jo, at når man er bevidst om sin egen modenhed, og det er jo der, hvor vi kommer ind nogle gange også i det her proaktive arbejde, at man kan sørge for, altså vi kan faktisk godt holde det ude, hvis man gør det rigtigt. Det koster så selvfølgelig lidt. Så den der vurdering, hvornår er godt nok, og det er jo der, hvor du så siger, men er det en alvorlig krise, eller siger man det her ord, man ikke må sige med F, når det sker, så ved man sådan galt, hvis IT-chefen så render rundt og ringer til en ven. Og andre, de siger, nej, ikke igen. Nu skal vi på den, og så har man, som du siger, Michael, nogle processer og beskrivelser, hvad gør vi i de her situationer. Og har man styr på sine core-systemer, så er man ikke så bange, men er det en flad infrastruktur, som vi desværre stadigvæk ser alt for ofte, så er det rammer hårdt. Og der vil jeg faktisk også sige, altså, der er et eller andet i det der med, hvis man arbejder med sådan som jeg, og altså alene det at have en idé om, eller være i gang med at kigge på, hvad er vores modenhed, hvor er vores ømme punkter, alene det gør noget for ens evne til at komme i gang med at lave god krisehåndtering. Så kan det godt være, at man ikke har det helt på plads. Så kan det godt være, at vi ikke har øvet. Jeg argumenterer ikke for, at man skal lade være med at øve ledelsen i krisehåndtering, men alene det, at man har nogle rådgiver, der hjælper en med at være i gang. Der er kæmpe stor forskel på når jeg ser danske virksomheder, der er kæmpe stor forskel på dem, der er i gang med at tænke tankerne, og dem, der slet ikke har tænkt tankerne. Ja. Så er det rådgiveren, man ringer til først, eller er det resten af bestyrelsen, er det politiet, hvad er det første nummer, man ringer til i den situation? Det jeg oplever, det er i hvert fald, hvis man sidder, hvor man får information om, at det her det går galt i en virksomhed, det er, at man tager fat i sin ledelse. Hvis det er IT-chefen, så tager han, eller hvis det er teknikeren, eller hvem det nu måtte være, igen afhængig af størrelse af organisation, så får IT-chefen besked, og så kommer direktøren så også meget, meget hurtigt for at finde ud af, hvad er det, vi har med at gøre. Igen afhængig af modenhed. Jeg mindes en rigtig godt eksempel, der fik mig til at smile lidt, selvom det var dybt tragisk, uden at nævne nogen navne, men en kommune i det mørke Jylland, eller det var ikke så mørkt, men hvor alle informationstavler bare stod i blåt. Fordi det var kommunens portaler ind til byen, og alle kunne se, når de kørte på arbejde om morgenen, at den var gal. Okay. Du griner, ikke? Og det er jo lidt tragisk komisk, fordi altså forestil dig, hvis man ikke ved det, og der ikke har været nogen alarmer, der har trigget et eller andet, men så kommer kørende på arbejde, og så okay, jeg ved, hvad jeg kører ind til i dag. Så der er stor forskel. Det er det, jeg prøver at sige. Hvem man gør og ringer til.
når der så man har fundet ud af, det her, det er lort, smurt ind i lort, kan man så sige igen, afhængig af, hvad man er beredt til. Jamen, så er det, man begynder også at sige, hvem har vi kan ringe til. Er det meget hvis man tydeligt? kan finde en telefonbog, fordi det er så det næste. Ja, det er det næste. Fordi hvis hele ens bogliste inde på sin telefon der, den også er, det har vi også set. Ja. Og er det meget tydeligt på det tidspunkt, klokken 5 om morgenen, eller hvornår det er, at det er ransomware? Altså, man forestiller sig sådan lidt karikeret, at der kommer en mail på gebrokken engelsk, med kravene, eller et rødt dødningehoved, eller et eller andet. Jeg vil sige, du er ikke i tvivl, når det sker. Spørgsmålet er, igen, hvor meget har det bredt sig? Ja, jeg vil sige, en del af grupperne er, altså let's face it, over 90% af de grupper, som rammer danske virksomheder, bor i Rusland. Det kan godt være, at nogle af dem har rykket tilpindene lidt op og rykket til Kazakhstan, men det er fordi, der er nogle unge mennesker, der sidder og arbejder i de her kriminelle grupper og helst ikke vil mobiliseres. Fordi vi taler også om et land, hvor at, den ene del af staten ved ikke, hvad den anden laver. Og når det er så sagt, det er altså kriminelle grupper, det er bare det er mafia-grupper, men det betyder ikke, at Kremls lange arm ikke kan bede dem om at gøre tjenester, mod at de så kan få lov til at bo der. Men en del af dem er begyndt egentlig bare at efterlade en tekstfil på de server, som de krypterer. Okay. Så de vil gerne smadre backups, eller kryptere backups, og så stjæler de data. Det er det første, de gør. Nogle af dem har sådan nogle rekognosceringshold, som er inde. Nogle af dem gør det med, der har set de første eksempler på, at man har brugt noget AI, machine learning, til at så man kan deployere, som er gode til at finde de her følsomme oplysninger. Og så laver de den her kryptering af serverne, så langt som de kan nå, som jeg vil sige. Men det gør man jo selvfølgelig også, fordi så har jeg 2 måder, jeg kan afpresse virksomheden på. Ikke? Jeg har både noget følsomt, og jeg har i det tilfælde, at de ikke kan få deres backups til at virke, eller ikke har gennemtænkt backup-strategien godt nok, og fået hjælp til at gøre det på en god nok måde, så kan jeg altid afpresse med de følsomme data. Vi lægger det her ud på nettet, hvis I ikke betaler inden et eller andet. Ikke? Ja. Men altså, der kommer ikke det der røde dødninghoved op i det tilfælde. Altså, så fancy er det ikke. De lægger en text me. Det er ikke ligesom i film, hvor man logger ind, og så står der et eller andet og blinker. Sådan var det engang. Sådan var det her. Ja. Og det ser grumt ud, når der er det her. Men det lyder som en meget, uanset hvad. Men hvad, så får man den her, eller man opdager den her tekstfil, og der er et navn, eller der er nogle kontaktoplysninger, eller hvordan finder man ud af, hvad det her går ud på, og næste spørgsmål er så selvfølgelig, hvem og hvornår tager man så kontakt, eller hvor længe venter man? Hvad skal man gøre med de der oplysninger? Igen, det afhænger meget af konstellationen, så vi kan ikke svare og så sige, det er sådan og sådan, fordi tredjeparts leverandører, er du oppe i skyen, så skal du hente hjælp hos dine tredjeparts leverandører. Og de bliver hurtigt indkaldt til et krisemøde, kan jeg love dig. Og så hvis man har et security samarbejde af den ene eller den anden karakter, det kan også være med konsulenthuset, ligesom med Vento, det kan være Microsoft, hvor man så sætter de rigtige mennesker ind i et lokale og siger, hvad er det, vi har med at gøre? Er det noget, som umiddelbart er håndterbart? Igen afhængig af situationen. Og i værste fald, så ringer vi jo til Michael. Ja. Og det kan du jo forklare, hvorfor vi gør det. Ja, det er nemlig godt spørgsmål. Jamen, og jeg vil faktisk sige, altså for de meget sådan, altså igen, for de professionelle grupper, og de er ikke altid de værste at være blevet ramt af. Nødvendigvis. Mange af dem, eller størstedel af dem, har ikke et krav, der indgår i ransom-noten, altså i trusselsbrevet. Okay. Det vil de godt komme med lidt senere. De fleste af dem har nogle hjemmesider på dark web, og så oplyser de et kundenummer til dig, som du kan bruge til at logge ind via det her link. Og endda fuld instruktion til, hvordan downloader jeg en Tor-browser, og så kan vi tale sammen derinde. Og så er jo et formaninger om ikke at få hjælp udefra, ikke kontakte myndigheder og alt det der, og det kan vi komme tilbage til med myndighederne, hvordan og hvorledes med det. Men altså kan de godt lide at være lidt spydige, eller gøre lidt nar, at vi har fået jer, nu må I holde op med at holde tårerne tilbage,
og lad os finde en konstruktiv løsning. Det skal nok gå alt sammen. Jeg anbefaler jo helt klart, at man ikke selv kontakter gerningsmændene, medmindre man har erfaring med, at jeg kan ikke engang lide forhandlingsordet. Men det er forhandling. Men det er jo kriseforhandling. Ja, det er ikke? Fordi det er, som du siger, det er en kidnapning, og den måde, man går til at forhandle nogen, der afpresser en, er anderledes end... jeg havde engang en kunde, der var blevet ramt, som var... det var et forsikringsselskab, og en af cheferne siger, det er jo mit job at forhandle. Jeg er jo forsikringsmand. Jeg skal jo forhandle. Ja, men det er ikke en kontrakt, det her. Der skal mange psykologiske skridt til, inden at vi overhovedet kommer derhen, hvor vi begynder at tale om penge. Og i langt de fleste tilfælde behøver vi slet ikke at tale om penge. Så handler det mere om, at vi skal have stoppet standsulykken, sørget for at få købt tid til dem, der skal lave den tekniske analyse, og finde ud af, virker vores backups overhovedet. Kan vi bare være ligeglade med de her, at det er sket? Eller er der malware på mine backups? Ja. Restore jeg problemet tilbage igen. Og jeg synes, du har en pointe, det der med, hvornår og hvem kontakter. Fordi vi er jo ikke i tvivl, at vores barn bliver kidnappet. Nej. Altså, så prøver man jo ikke selv. Tænker jeg. Så ringer man til nogen. Formodentlig. Men der ringer man jo til myndighederne. Præcis. Ja. Men det siger du, Michael, det er ikke nødvendigvis det første. Nej, altså dels så hverken Center for Cybersikkerhed eller politiet herunder NT3, National Cybercrime Center, kan ikke hjælpe med håndteringen for en privat virksomhed i de her ting. Og de har ikke ressourcerne, de har heller ikke forhandlet ressourcerne til det. Altså jeg synes, det er et godt eksempel for at snakke om ressourcer. Der kører en serie på Danmarks Radio i øjeblikket om deepfake med kvinder, der får pillet tøjet af med AI. Og der er behandlingstiden op til 2 år, før der er domfældelse. Det kan en virksomhed så der er et pres. Sidde og vente på. Nej, det kan man jo ikke. Man kan jo ikke sidde, hvis man sidder, og specielt ikke, hvis man sidder med kritisk infrastruktur, så har man brug for hjælp. Dertil skal dog siges, sidder man i kritisk infrastruktur, så kan Center for Cybersikkerhed selvfølgelig også, og de skal også orienteres om, at der sker noget. Det man bare skal være klar over, det er jo, når man sidder som virksomhedsejer, og nu snakker jeg jo ikke, det er ikke en anbefaling, jeg siger bare, at det er sådan, vi ser det ofte foregår. Det er jo, hvad er det, der har ramt os? Hvordan skader det os? Risikerer vi at miste vores kunder, omdømme og så videre, som gør man tilbageholdende om, og så sige, vi ringer til hjælp med det samme. Der er vel også stor forskel på, hvad det er for en virksomhed, og hvor stor virksomheden er, om virksomheden er børsnoteret, om det er en... der kan godt være noget stakeholder. Altså, der er noget stakeholder management i det, ikke? Altså, og det er virkelig derfor, det er så sindssygt vigtigt, at vi får startet den rigtige krisehåndtering. Ja, fordi det er måske heller ikke de første par timer. Nej, altså de første... Altså i virkeligheden, altså, jeg vil allerhelst have, og det vi prøver at sige til virksomhederne er, vi bliver nødt til at have ledelsens kriseteam. I det indgår ens CIO eller IT-direktør, og CISO'en, IT-sikkerhedschefen. Men der indgår altså også den administrerende direktør, og eller CFO'en. Men vi skal også have vores group legal, eller hvem vi nu har, i juridisk chef. Ja. DPO i forhold til data eller persondatasikkerhed. Vi bliver nødt til at have noget, der nogen der kan noget med kommunikation. Også om det så er et bureau, eller om jeg har en kommunikation. Det er lidt forskelligt fra branche til branche, hvad man har. Nogle gange også HR til at hjælpe med intern kommunikation. Er i nogle virksomheder det rigtige at gøre. Og nogle gange også nogen, der sidder med operations. Altså fordi, hvis vi leverer services til kunder, der er impacted, så skal vi i gang med at tale med dem, og vi skal tale med dem på en måde, hvor hele den indsats, vi laver, skal egentlig være koordineret op mod det samme mål og formål. Nemlig at komme ud af krisen eller igennem det her med færrest mulige skader. Både finansielle, juridiske, operationelle og imagemæssige. Hvor åben skal man være om hændelsen og det, der er sket, og hvad man ved? Både og. I den fase der. De kriminelle skal selvfølgelig ikke have noget at vide, kan vi så sige, at man er klar over, og hvor langt og hvad man laver. Altså, der er en balance der. Så der er en balance der, men i forhold til egen organisation og, hvad kan man sige, samarbejdspartner, de skal orienteres med det samme. Og der er selvfølgelig nogle udfordringer der, man skal være opmærksom på, hvordan man gør tingene i den rigtige rækkefølge. Ja, fordi der kan jo godt være et juridisk spillover i det. Altså, hvad er jeg forpligtet til? Jeg oplever tit, altså der er mange virksomheder, som har store kunder,
og det tror jeg de fleste af os, i hvert fald der arbejder i det private, vi har nogle kunder, som vi godt ved, okay, det her er en kunde af en særlig karakter, eller en særlig kritisk kunde på en eller anden måde. For nogle danske virksomheder er det nogle gange amerikanske kunder, fordi at der er noget juridisk bundet op på det, hvor vi brænder os mere, simpelthen fordi deres retssystem er sådan, som det er. Dem kan vi godt håndholde endnu mere. Altså virkelig kan man gøre noget. Vi har en kunde, som jeg oplevede holde oplæg i går om, hvordan det var. Og det er sådan en mellemstor dansk virksomhed. De var monster åbne over for deres kunder, og det har virkelig endt med at være en styrke for dem. Men der er jo forskel på, om jeg er åben med det samme, og så siger, hey, vi er ramt af hackergruppen Akira, som I nok kender fra nyhederne, eller Black Bastard, som også ramte dem og dem. Det er noget værd lort. Vi prøver at gøre, hvad vi kan. Eller om man er hurtigt ude og sige til kunderne, kære kunde, vi er ramt af problemer på vores IT. Vi kender ikke helt omfanget. Kvaliteten af det her angreb, eller måske ikke engang sige angreb i første omgang, men vi ved ikke helt, hvad der er sket nu. Vi er i gang med at undersøge, både internt, og vi har eksterne eksperter på. I kommer til at høre mere fra os, inden klokken er blevet 14 i dag. Og så skal man så gøre, gøre det klokken. Og det er jo der, hvor modenheden kommer ind, fordi det har du forberedt de der scenarier. Yes. Du ved, hvad du skal skrive. Du har den hævet op af et eller andet i din skrivebordskuffe, og så sige, okay, det er det, vi meddeler ud nu. Ja. Fordi det synes jeg er en god pointe. At Men så er vi i gang. Krisen er full blown. Den er alle... Jeg vil lige så sige, vi har jo så også eksempler på nogen, der har valgt ikke at meddele det ud. Ja. Og så bagefter er der kommet har de fået nogle bøder, fordi de har glemt at indrapportere det, ikke? Ja. Fordi så er det kommet ud af anden vis. Den aller værste er jo den der amerikanske virksomhed, hvor threat actor, altså gerningsmændene, Alpha Black Cat, opdagede, at de ikke havde indrapporteret til det datatilsyn, de skulle indrapportere til, hvorpå Alpha Black Cat lavede indrapporteringen. Hilsen Alpha Black Cat. Det var altså også der lavede hacket, men vi synes bare lige, I skulle vide det, og så publicerede de den jo på deres leak site på. Så kom der en fin lille bøde, ikke? Det er en anden diskussion, men der må næsten også være noget kulturel forskellighed mellem altså danske virksomheder, hvor jeg tænker, det er måske nemmere for en dansk administrerende direktør at spille åbenhedskortet over for kunder, over for medarbejdere osv., fordi det er vi over en bred kamp vant til. Det er noget, vi forventer, ikke? Hvor at der er andre kulturer, hvor at ledelsen sidder med røde ører, og der er nogle meget, meget store egoer på spil, som instinktivt vil prøve at lægge arm med russerne, inden de melder... Altså dansk ledelseskultur er faktisk ret godt, fordi det man har brug for i den her situation, er at kunne træffe nogle aktive, bevidste valg, men du er nødt til som administrerende direktør i sidste ende, nogle gange så er du også nødt til at tale med din bestyrelse, men du er nødt til at træffe den på baggrund af noget rådgivning, du får fra dine egne specialister, dine egne medarbejdere, og fra dine eksterne rådgivere. Og det er vi gode til i Danmark. Og jeg har haft sager fra i Spanien og Schweiz og Texas og Israel. Især israelerne, der skulle vi lige holde dem tilbage. Og vi kunne ikke have meget interesseret i, om vi havde et tæskehold. Vi kunne engagere og så tage en tur til Tvært, eller hvor det var i Rusland, om vi ikke lige kunne finde de der banditter, fordi han havde faktisk været officer i IDF, så han tænkte, det må kunne lade sig gøre, og vi fik talt ham ud af det på en pæn måde, ikke? Men der er virkelig forskel på, hvor ramt man bliver, og hvordan man reagerer også rent psykologisk som leder i det der. Og det synes jeg, du har en pointe, det der med det psykologiske effekt, fordi ens medarbejdere, og det er også derfor, HR skal være med ind over, fordi var det WannaCry, hvor der var en, der kom til at trykke lidt forkert, ikke? Stakkels medarbejdere. Men det kan også være et hospital, hvor vi kan ikke pleje vores patienter, vi ved ikke med medicinering, altså hvordan det der impact, det skaber en frygt i medarbejderstaben. Gør vi nu noget forkert? Og være forberedt på det. Man mener jo, altså russerne, da de lavede deres fuldskala invasion af Ukraine, der mener man, at nogle af ransomware-grupperne, der blev utrolig stille her i Vesten, i forhold til ransomware-angreb i nogle uger der, at det har kostet menneskeliv på ukrainske hospitaler, fordi deres IT gik ned. Forklædt som ransomware-angreb og alt muligt andet, men
Men altså, det har formentlig kostet menneskeliv. Må ikke også, det også har kostet menneskeliv, nogle af de angreb, der har været i Frankrig og England mod hospitaler. Ja. Og så kommer vi jo til, fordi vi skal jo... vi har jo lovet på et eller andet tidspunkt et svar på spørgsmålet om, hvorvidt man så skal betale de penge, eller, og det er jo typisk penge, de bare gerne vil have, ikke? Og man skal betale pengene, eller give dem de data, de efterspørger, eller hvad. Men inden vi kommer til det, Michael, så kan jeg godt tænke mig sådan lige måske et eksempel eller to på forhandlingsforløb. Altså, hvordan det kan gå. Vi har været lidt inde på det med kulturen og psykologien, og der er forskellige tangenter, vi kan løbe ud af, men i din, altså det du rådgiver til, hvordan ser det forløb ud fra, nu har vi ligesom været igennem de første par timer, og ledelsesholdet er med, og HR og kommunikation og så videre. Hvad sker der så? Fordi der er også noget med, eller jeg kan også godt tænke mig at vide, sådan, hvad er det for et forløb, vi er ude i? Er det war room i 2 døgn, eller en uge, eller skal vi regne med flere måneders downtime? Rigtig gode spørgsmål. Jeg vil så starte med at svare, før du svarer på, hvad gør vi, når vi ringer til dig. Ja. Altså, du forbereder dig jo på en krise, og du har en beredskabsplan, som der træder i kraft. Yes. Og den sørger også for, at der er nogen, der husker at bestille pisvær, når vi kommer til den første frokost og det næste aftensmad, og der er skiftehold, så vi ikke stresser folk til at være 48 timer på arbejde. Og det kommer lige meget hvad, og næsten kan man vel garantere, som ammen i kirken, at det tager tid. Ja. Og det er man så, hvis man er fornuftig. I den bedste verden er der styr på alt det der? Det er styr på det lavpraktiske. Vi har folk, der kan gå ind og skifte og hjælpe og supplere hinanden, mens vi snakker med... Og så kommer rådgiveren, eller så kommer forhandleren på banen. Den professionelle kriseforhandler på banen. Og hvad sker der så? Ofte så vil vi godt tage kontakt til gerningsmændene relativt hurtigt. Og det vil vi, fordi vi vil godt minimere risikoen for, at de lægger noget. Og at lægge noget kan næsten også være, at nogle af grupperne har for vane at nævne navnet på dem, de har ramt på deres side, uden egentlig at lægge data, eller uden at lave en mini-lækage, eller noget af den dur. Så vi skal have fat i dem. Og det er ikke sådan, at vi skal skynde os, men jeg vil sgu helst have fat i dem inden for de første 24 timer. Og det er skriftligt? Ja. Eller er der nogen, der tager telefonen? Altså langt de fleste grupper, af de store grupper, ransomware-grupper, har et site, som sagt på the dark web. Du har et kundenummer, som du taster ind, og så får du en standardklamamse på sådan en messenger-agtig chat, hvor hello and welcome to the chat, how may I help you today? Altså, hvis jeg lige må indføje, altså, det er en professionel forretning. Yes. Ja, det lyder sådan. Det er ikke det er ingen tvivl. Det er en professionel forretning. De største grupper har 200-300 medarbejdere. Præcis. Altså, så det er bare, at de har HR-chefer, og nogle gange er man også, vi ved fra nogle lækager. Og frokostordninger. Men der har faktisk været lidt Conti-gruppen, som ikke findes mere. De gik nedenom og hjem, efter der var nogen, der fik adgang til deres interne chats, som vi så har gået igennem, og i øvrigt fundet os selv, hvor de omtaler sager, som vi har haft, og hvor træls de synes, vi var, for det gik ikke så hurtigt, som de kunne tænke sig. Men der var også en debat, jeg studsede over med. Der var nemlig kommet en ny personalchef, og den ene af de her forhandlertyper, han kunne dele med ikke lide den nye, fordi han fik ikke nok. Det var et eller andet med mere betaling i weekenden og alt sådan noget, hvor den anden så straks råder ham til, lad være med at kaste dig ud i at debattere for meget med lige ham der. Det har du ikke lyst til. Jeg ved ikke, om det er noget om svage vinduesbeslag eller sådan noget. Det kunne gå rigtig galt, lød det til, sådan mellem linjerne, ikke? Tilbage til sporet. Ja, tilbage til sporet. Der skal ske nogle ting, sådan rent forhandlingsteknisk, eller sådan rent påvirkningsmæssigt, som tager noget tid. Hvilket betyder, at i den indledende fase af forhandlingsforløbet, udover at vi skal mødes og koordinere, typisk 2-3 gange, altså 2-3 krisemøder om dagen. I praksis er der mange, der gør det på Teams, og interessant nok, så virker det overraskende godt. Altså overraskende effektivt. Men også fordi, at det betyder, at det er lidt lettere for folk at få hvile, når de skal have hvile. Det er klart, IT er dem, der er under det suverænt største pres i det her.
Men det betyder faktisk, at folk kan gå i seng indimellem, sådan så at vi får bevaret kampkraften. Vi skal typisk bruge som forhandlere et døgn eller 2 på at lave nogle helt indledende ting, som i virkeligheden handler om at påvirke gerningsmændene på den rigtige måde. Vi er altid en fiktiv person, når vi taler med dem. Altså, så jeg siger ikke, this is Michael Sjoberg, I'm a trained hostage negotiator, I've been doing all sorts of stuff since 2004. Ja, det går ikke rigtigt. Så det er en fiktiv person, men altså fundamentet for det her, det er egentlig, at man formår at opbygge en ordentlig relation med de personer, man taler i den anden ende. Også selvom de prøver at true en, der har vi nogle greb, som altså, og det gør de som regel. Altså, især i russisk forhandlingskultur har man en tendens til at misforstå venlighed og høflighed som svaghed. Så det skal håndteres, men derfor skal forventningerne hos virksomheden, der er ramt, også håndteres. Og så noget af det allerførste, som vi rigtig gerne vil have ud af gerningsmændene, det er en filliste. Så det vil sige, at den tekniske analyse kan nogle gange vise gennem, fordi man kigger på logs og RAM, og de kan alt muligt vildt med det, kan sige noget om, hvor mange gigabyte ser det ud til, de har stjålet. Men det bliver så min opgave at kvalificere det og sige, okay, men så fortæl os, hvad er det, I har stjålet? Fordi er det vigtigt? Altså, er det interne HR-data? Er det værste i citationstegn vores medarbejderes CPR-nummer og adresse? Eller har vi noget andet på spil? Er vi en ejendomsadministrationsvirksomhed, som har optegnelser om folk er på ghetto-listen, eller sådan noget i den stil? Har vi, er der et eller andet? Har vi IP? Altså, har vi nogle arbejdstegninger på ting, som vi skal holde hemmelige, fordi det er en forretningshemmelighed, som vi ikke vil have ud? Eller hvad er det for noget information, som de rent faktisk har stjålet? Og det er sådan en ting, som i sådan fase 1, i den indledende fase, som er godt at få etableret, og så skal vi jo selvfølgelig være mistænksomme, hvis gerningsmændene ikke har lyst til at fortælle, hvad de har stjålet. Ja. Nogle gange får vi gerningsmændene til at sige, jeg har ikke stjålet noget, jeg formoder ikke at gøre det, og den er jo rigtig god. Det print screen til som første bilag i rapporten til Datatilsynet, ikke? Altså, at man simpelthen kan sige, men vi gav dem egentlig incitament, måske endda indikerede, at vi var klar til at betale for det, hvis de ville slette data, og det til trods var der en kriminel organisation, der lever af det her, som sagde, nej, vi har ikke data. Okay. Ja, det er meget... Men her taler vi de første 24 til 72 timer, eller sådan noget i den stil. Ja. Og så kommer vi jo tilbage til et spørgsmål, som vi skal svare på senere, men det er kriminelle, vi snakker med. Ja. Og selvfølgelig har de slettet data, når vi har bedt dem om det at betale. Bare lige. Det er et godt spørgsmål. Ja, og jeg stoler på kriminelle, ikke? Jo. En gang cykeltyv, altid cykeltyv, ikke? Ja. Så hvornår i det der forløb, nu siger du fase 1, det er de første 12-24 timer, og der er noget med at kvalificere, hvad det er, der egentlig er stjålet. Og hvornår i det der forløb begynder I så at overveje, hvad jeres modtræk er, eller hvad det er, I er villige til at stjåle, kan vi lige sige kopieret, ikke? Kopieret. Det er vigtigt i den her sammenhæng. Ja, good point. Ja, de har kopieret tingene ud. Data ligger for så vidt stadigvæk. Vi har ikke brug for at få det tilbage. Vi har bare brug for, at de ikke lægger det. Ja, okay. Jamen altså, det kommer an, altså en stor del af det her, og det er også derfor, det er vigtigt, det er bedre for virksomheder, som arbejder proaktivt med deres sikkerhed, og deres modenhed i forhold til sikkerheden. Fordi, at hvis man er vant til at lave risikovurderinger og impact assessments, så er det lettere at regne på omkostninger og risici, når man står i situationen. Fordi så har man et sprog for det, og man har en professionalisme omkring det. Og det er vi nødt til at gøre undervejs, når vi har de her. Og det er vi nødt til at gøre, hvor vi sammenholder de efterretninger som den tekniske analyse, altså hvor man jo vitterligt så undersøger, hvordan er de kommet ind, og hvad er der egentlig foregået. Og i øvrigt så skal vi have sat en prop i hullet, ikke? Altså containment og hardening, sådan, så vi er sikre på, at de ikke kommer ind igen. Jeg vil helst ikke forhandle noget på plads med nogen, hvis jeg ikke ved, at virksomheden er klar til, at vi åbner op igen. Eller til, at der bliver en konflikt eller et problem med gerningsmændene.
Så det er den ene side. Den anden side, hvor vi har efterretning fra, er jo det, vi lærer om gerningsmændene undervejs gennem dialogen med dem. For eksempel en filliste. Eller hvordan er de? Hvad har de af krav? Er det et urealistisk krav? Er det bitcoin? Det er det for de fleste. Kender vi den her gruppe som nogen? Altså, der findes jo ikke Trustpilot for hacker. men det er tæt på, ikke? Nej, men, jo, fordi de lever af deres forretningsmodel, for nu at sige livet. Og for de store grupper gælder det om at vise, at man kan stole på dem, hvis man laver en aftale med dem. Det har været et problem for Lockbit, som jeg tror, det var dem, du refererede til, Ebbe, ikke? Altså, hvor at FBI og andre myndigheder, en del af de europæiske politimyndigheder, jeg tror, at vores eget politi var med ind over os, i en stor operation tog deres infrastruktur ned. Det var mega stort, fordi de havde 18 mirror sites, så der var masser af steder, hvor at de virkelig skabte redundans for dem selv, sådan så de kan blive ved med at operere. Men det lykkedes i en koordineret aktion at tage det ned. Der siger FBI, at der er data, som gerningsmændene har lovet, at de vil slette, som de så ikke har formået at slette. Nogle af grupperne sender, hvis man laver en aftale med dem, nogle relativt overbevisende deletion logs, altså hvor de ligesom bruger det. Det kan man selvfølgelig fake, altså det er jo bare tekst. Så det er jo ikke fordi... Altså min egen holdning til det er, at vi skal ikke stole på gerningsmændene, men spørgsmålet er, hvor langt kan vi komme? Altså, hvor meget kan vi forbedre vores egen situation? Og der er del med, og der er forskel på, om vores data bliver lækket, eller om det godt nok har været stjålet, eksfiltreret, eller stjålet, og været i gerne nogle kriminelles varetægt. Men nu siger de har slettet det, og det florerer ikke på dark web, hvor man let kan søge i det. Så man kan for Blackbuster for eksempel, den gruppe, der kan man søge i de forskellige lækager. Så hvis man har brug for at stjæle en eller anden bestemt identitet, og lige et pas, der har været involveret i en Know Your Customer-proces, jamen, så kan man sgu bare klikke sig ind der og søge på passport, for eksempel, eller et navn. Ja. Så det er meget sådan operationaliserbart egentlig, hvis man... Det er nogle dårlige råd, jeg er i gang med at give nu, kan jeg godt men du har jo ret. Der var jo en ejendomsmæglerkæde, der lå inde med mange spændende ting, har vi hørt. Ja. Så hvis jeg skal ud og lave en låneansøgning, så er det måske meget godt sted at gå hen og søge, ikke? Altså ingen anbefaling. Nej, men hvor du kan se en gruppe som Akira, som har været super aktiv i Danmark, eller i hele Norden, har... Der skal man alligevel downloade sådan en torrent-fil. Altså, du bliver nødt til at have noget software. Du bliver nødt til at kunne begå dig lidt sådan rent IT-mæssigt, og så downloader du en kæmpe stor fil på jeg ved ikke, hvor mange gigabyte, eller en terabyte, eller sådan noget. Altså, så der skal du altså ville det, hvis du skal have adgang til det data, selvom de i princippet jo har lækket det. Lige før man skal sidde og håbe på at blive hacket af en gruppe frem for en anden. Altså, medmindre man sådan tænker, jeg kan aldrig finde mit pas. Jeg går sgu bare lige ind på den der hjemmeside, så kan jeg lige fremsøge det, så de har jo billedet. Så der er... Jeg vil lige sige, fordi det vi også snakkede om tidligere, det var jo det her med, at hackergrupperne kan også være hyret af statssponsorerede grupper. Og det giver jo så nogle helt andre problemer. Fordi så kan man så sige, ja, det er den her gruppe, der er blevet hyret til det, og ja, de lover, og de har en god forretningsmodel, men data kører så et andet sted hen. Yes. Fordi det skal bruges til andre formål, som så ikke kommer ud i offentligheden, kan man sige. Altså, vi ved, at fra blandt andet fra den her lækage, som den her gruppe, som smadrede den her gruppe, der hedder Conti, eller hed Conti, også fordi det endte med, at nogle af deres chefer blev hængt ud, så når de havde ikke været så gode til at sanere deres egne ting, så man kunne navngive dem op med billeder og Facebook-profiler og sådan noget. Men jo også en eller to føringsofficerer fra nogle af de russiske sikkerhedsefterretningstjenester. En FSB-føringsofficer, jeg mener også, der er en GRU. Det må jeg ikke holde mig op på, men der var i hvert fald en FSB-føringsofficer, hvoraf det fremgår sådan ret tydeligt, at jamen, de er jo tolereret af Kreml, men og det vi mener foregår er, at hvis gruppen støder ind i noget, som er sikkerhedspolitisk eller sådan sikkerhedsmæssigt efterretningsmæssig betydning for den russiske stat, så er de sådan set forpligtet til at viderelevere det. Til gengæld har de frit lejde. Til gengæld har de frit lejde, præcis. Hvis de holder snitterne fra Rusland. Ja. Så
Så der er rimelig store risici, og det er også, som I sagde før, det er kriminelle, vi har med at gøre. Så det er ikke sådan bare lige at putte 4 millioner bitcoins i en automat, og så får man sine data, og så er krisen De låser op for slut. dine data. De låser op for data. Men så kommer vi jo så til the $1 million Skal jeg betale for det? question. Skal man betale det, de forlanger? Jeg vil gerne starte, det er ordentligt. fordi jeg har en meget konservativ holdning. Selvfølgelig skal man ikke det. Det er kriminelt. Og vi har også haft nogle sjove diskussioner, Michael, omkring det. Og jeg kan godt lide det der, hvor du siger, jamen, hvis det nu er mit barn, der bliver stjålet, kidnappet, så er det et andet scenarie. Det er, fordi jeg har ikke en kopi af mit barn, hvis det giver mening. Det er mit barn, der fysisk er væk. Så det er et andet scenarie. Så hvis mine data i mit firma bliver kopieret, og så min egen kopi, eller rådata, eller skal vi kalde det, bliver krypteret, så er vi ude i, jeg vil rigtig gerne købe tid til at finde ud af, hvad har vi med at gøre. Om det så ender i en betaling eller ej, det er en anden diskussion, som du kan få lov til at svare på. Men min holdning er stadig, at vi sponsorerer hver gang, at der er nogen, der betaler, sponsorerer vi en fødekæde, som bliver ved med at have en lukrativ forretning på verdensplan. Så kan man så ligge. Er du enig i det? Ikke helt. Nej, præcis. Men jeg synes... Men vi sponsorerer. Er vi enige om det? Ja, jamen, det er vi enige. Det er godt. Ja, og jeg synes også, Ebbe, at det er jeg synes egentlig, det er en god holdning at have. Det er et udgangspunkt. Vi har en... vi har en advokat, som laver rigtig meget cyber, som vi tit har sager sammen med, og hun har også den samme holdning, og det har jeg ret stor respekt for. Jeg mener, at man skal gøre, hvad man kan, for at minimere, hvor meget man afleverer til gerningsmændene. Det er klart. Og i mange situationer, og i over halvdelen af de jeg tror, vi har lukket sag nummer 126 her, for her i sidste uge, er det altså lige under 40%, der ender med at betale. Jeg synes, at hvis man er nødt til at betale, altså der skal dele med være en god grund, i hvert fald. Så kan man diskutere i sin direktion og med sin bestyrelse. At det bliver billigere for virksomheden, at det er en god nok grund. Altså, fordi faktum er, at nogle gange, så kan man stå med to muligheder. Enten så genopbygger vi en masse systemer, det bliver rockerdyrt, eller også så bruger vi, hvis man er blevet pænt prissat, 1 million kroner, $150,000 i bitcoin, på de der pokkers kriminelle, men det er stadig billigere, end det andet, jeg kigger ind i. Der synes jeg, man har en, og det oplever jeg også, at virksomheden gør, tager egentlig diskussionen, og danske virksomheder har en tendens til at ende med at beslutte sig for at gøre det, der er det rigtige, selvom det er det dyre. Sådan vil jeg sige det. Ja, fordi jeg synes, det der jeg oplever også, det er mange af dem, der så betaler, så bliver det sådan lidt, altså vi tisser lidt i bukserne. Fordi de bruger så ikke investeringen bagefter til at forbedre deres sikkerhed, så det ikke gentager sig. Og så træffer man jo desværre en beslutning på alle sine kunders vegne. Hvad det så end er, hvis det er et hospital med biometriske data, eller hvad det end nu måtte være. Og der synes jeg ofte, at man ser opfølgningshjælpen til, hvis det er individer, som er ramt i stor skala. Altså som får deres data lækket ting? Ja, data, altså det kan være pasoplysninger. Igen, hvis man skal kreditvurderes for eksempel. Hvad skal jeg gøre? Kontakte kunderne og sige, det her, du bør få et nyt pas, du bør jo også bære din konto, du skal fjerne din kreditværdighed på borger.dk, som er en fantastisk service, man kan få nu. Jeg har gjort det for nylig. Jeg skal ikke forklare, hvorfor. Det kan jeg altid få i en anden podcast. Men det, at man skal gøre aktivt nogle ting som person, og om det er 30.000 kunder, eller om det er astronomiske 3 millioner kunder, man har, jamen der synes jeg, at virksomheden skal hænges op på, at de har et ansvar, fordi de håndterer vores data. Og det er jo en anden diskussion. Men jeg synes, den er super relateret til det, Ebbe, fordi hvis man vælger, fordi en ting er det der med dekrypteringsnøglen. Virksomheder kan godt være i en situation, hvor virksomheden ikke kan overleve. Og så er man dels så skal man tale med sin advokat.
Men i udgangspunktet, når advokaten har lavet et sanktionstjek, så i langt de fleste tilfælde, så er det principielt ikke ulovligt i Danmark. Jeg må ikke rådgive om det her, vel? Men det er det, advokaterne kommer tilbage at sige. I langt de fleste tilfælde. Det er klart, hvis gruppen har relationer til Iran, der kan godt være nogle specifikke ting der. Så det er ikke som sådan, men det gør det jo ikke etisk rigtigt, kan man sige. Omvendt, så skal vi have med i vores konsekvensanalyse lige præcis det der med, at hvis jeg ikke sørger for, at data bliver lækket. Altså hvis jeg vælger at gå en vej, hvor vi lukker gerningsmændene ned, det skal man jo som forhandler gøre på en god måde, så de har oplevelsen af, at det nytter ikke at komme igen. Vi skal ikke smække med døren. Jeg vil godt have, at de der kriminelle har en god oplevelse, når de har talt med ikke for deres skyld, men for virksomhedens skyld. Fordi det er også risk management. Men hvis vi træffer det valg, at gerningsmændene ender med at lægge data, fordi vi ikke vil betale dem. Fair nok. Men jeg skal bare vide, at jeg fører omkostningen over på de mennesker, hvis data nu er lækket. Så der er en omkostning. Spørgsmålet er, hvem der bærer den omkostning. Det er det ene element. Og så synes jeg, der er et langsigtet element. Det er også sådan for at binde sløjfen tilbage til det, der handler om myndighederne. Hvis der er nogen, som jeg sådan er blevet mere og mere imponeret over, eller glad for, så er det de mennesker, der arbejder i NC3, altså hos politiet, og jager de her ransomware-ting. Der er sket en kæmpe udvikling de sidste 2 år. Hvis vi havde lavet det her for 2 år siden, så havde vi nok begge to været ked af det. De er altså involveret, dansk politi er involveret i ting, som gør, at de her gerningsmænd får nogle ordentlige nogen på trynen. Det hænder, at politimyndigheder er i stand til at få beslaglagt dele af løsesum også. Så der er et element i det, og det siger jeg også, fordi det plejede jeg at sige dengang, at jeg beskæftigede mig med mennesker, og som du siger, det har bare en anden kvalitet. Altså det der, du kan ikke erstatte et menneske på samme måde. Så vigtigt er persondata heller ikke, trods alt. Der kan være ret voldsomt reputational impact og alt det her, ikke? Men det jeg mener, vi skal gøre, det er, at vi skal være gode som rådgiver til at samarbejde med myndighederne og til at hjælpe de virksomheder, der er ramt, med at levere alle de efterretninger, man overhovedet kan til de myndigheder, hvis job det er på lang sigt at gøre noget ved det her. Og jeg siger det ikke som en undskyldning, men jeg mener, det er det rigtige at gøre. Og jeg ved også, at det giver en del af sådan rundt omkring i direktionerne, der har været ramt, i de virksomheder, der har været ramt. Altså det giver sgu alligevel noget, det der med, at vi kan sige, okay, men min måde ikke at blive udnyttet, selvom jeg var i en situation, hvor at jeg endte med at træffe valget om, at vi betaler en løsesum. Forhandleren skal jo forhandle det meget ned. Ikke? Altså vi skal længere ind i sindet. Altså vi skal virkelig langt ned. Ikke? Det skal ikke være nemt for gerningsmændene. Så har vi brugt gerningsmændenes tid samtidig med. Vi har så beskyttet vores kunders data, og samtidig så leverer vi en super lækker, gennemtykket, gennembearbejdet efterretningspakke, som gør, at i Danmark, at dansk politi kan gøre noget på sigt ved det her. Fikser det? Eller det ændrer jo ikke på, at vi har betalt nogle kriminelle så, men vi har gjort alt, hvad vi kunne for at nedbringe omkostninger, også sådan etikken, eller gøre, hvad vi kan for at holde fast i etikken. Det var meget, meget langt svar på. 2 skridt tilbage og 1 skridt frem. Ja, og jeg vil sige, alt den tid er jo netop at få hardnet det miljø, som man har, og finde ud af igen. Altså det vigtigste, hvad er det for nogle data, der er røget ud? Er det vigtigt for os eller ej? Og så synes jeg, at den etiske pointe, det der med at hjælpe de stakkels, whatever dataene omhandler, specielt når det er personfølsomme, hjælp dog de, altså tante Agathe aner ikke, hvad hun skal gøre med. Nej, jeg vil faktisk sige, altså vi har haft sager, også i Danmark, hvor at man har sagt, vi vil ikke betale. Fint nok, jamen så er det, vi gør på forhandlingssiden, det er så prøver vi simpelthen, vi ikke kan time lækagen. Altså få gerningsmændene til at lægge på et tidspunkt, hvor det passer, hvis vi nu skal være sådan helt grov, det passer bedst i forhold til kommunikationslandskabet i Danmark. Altså sådan en landskamp, det er bedre. Eller sådan, altså, det er jo koldt og kynisk, men altså, let's face it, det er jo sådan ting fungerer. Men det allervigtigste, mener jeg, og det er totalt overset, jeg synes, det er en mega vigtig pointe, du har, Ebbe.
vi skal gøre, hvad vi kan for at hjælpe de mennesker, hvis data vi ikke har passet ordentligt nok på. De skal have en pakke, de skal have et sted, de kan gå hen med deres tvivl og deres frygt, og vi skal informere dem på en ordentlig måde. Være så gode over for dem som overhovedet muligt. Og det at købe tid til det, og så sige, prøv at høre, det her det kommer til at ske. Vi ved ikke, hvornår det kommer, men det kommer til at ske snart. Og nu er I forberedt. Og her er i øvrigt en rådgivningspakke via vores forsikringsselskab, eller hvordan man nu kan gøre det mod identitetsteori, eller hvad det nu er. Men give dem det, der skal til for at mitigere de risici, der er ved deres data bliver lækket. I et andet afsnit skal vi snakke om, hvad det så er for nogle konkrete sikkerhedsforanstaltninger, man skal prioritere, så man forhåbentlig slet ikke havner i den her situation, og i det her mareridt, som vi har været lidt inde på i dag. Jeg kan mærke, at jeg har sådan helt svedige håndflader, det er godt. Og jeg ved ikke, om det er lyset, eller varmen, eller mikrofonen, eller hvad det er, men det er banditterne. Men det er russerne, tror jeg. Ja. Fordi det er jo virkelig uhyggeligt. Men jeg godt tænker lige at slutte af med et sidste spørgsmål til dig, Michael. Hvornår har sådan et forløb her været en succes for dig? Når det lykkes at hjælpe virksomheden igennem på en måde, så de har minimeret deres finansielle, juridiske, operationelle og omdømmemæssige omkostninger. Det handler meget om at sætte dem i en situation, hvor de kan træffe de bedst mulige valg. For vi kan ikke foruddefinere, vi kan ikke lave en eller anden lækker peak flow chart plan, hvor vi bare løber helt skidt igennem. Der skal træffes nogle rigtig svære valg, og jeg tænker, at vores diskussion her viser også, at det er ikke nødvendigvis lige til højre benet. Men i de situationer der, og jeg har en sådan recent oplevelse af en kunde, som vi hjalp sidste år, som var på scenen til sådan et større arrangement i går, og brugte en halv time på at forklare, hvor meget det betød for dem, at de havde fået den rigtige hjælp. At de havde en leverandør, en rådgivningsvirksomhed, som havde hjulpet dem, som de kendte i forvejen. Så de ringede til folk, som de kendte i forvejen. Så mødte de så nogen, de ikke kendte i forvejen, blandt andet yours truly. Men det at hjælpe nogen op fra afgrundens rand, og at de så er så modige, at de tør indrømme bagefter, det her, det havde vi sgu ikke styr på. Og vi ville ønske, vi havde styr på det. Men nu gjorde vi egentlig alt, hvad vi kunne, for at komme så godt som muligt igennem. Det synes jeg er fantastisk. Inklusiv hele den her pakke med, jamen myndighederne får os de ting, som de har brug for, sådan så vi kan gøre noget. Men en del af det at give tilbage for dem har også været, at vi skal som direktion kunne tale åbent om det her, så andre virksomheder ikke behøver at gå uforberedt ind i det, som vi gik uforberedt ind i. Det var et rigtig godt og konkret svar. Tusind tak, fordi du kom. Og tak for det tid. Selv tak. Selv tak.